Skjold, først og fremmest tillykke. Tak. Hvordan mange tak. Har du det? Glad. Beæret mest af alt måske, og en stolt og ydmyg. Det er nogle af de ord, der fylder hos mig lige nu. Det er jo, jeg har fået et godt valg. Så. Det må man sige. Hvad havde du regnet med inden? Jamen, vi gik egentlig efter 800. Jeg tænkte, det ville være et sikkert mandat. Men de her 2.700 og nogen af 20, hvis nok. Det er jo, jeg er jo kommet nummer 2 efter Jakob Bundsgaard i Socialdemokratiet, så det er jo bare stort. Det er så stort. Hvad tænker du i forhold til alle de vælgere, der har stemt på dig? Jeg vil jo gerne i arbejde, få ind og arbejde, for at lave noget af den forandring, som jeg synes, vi har brug for i Aarhus. Komme med nogle af de reelle bud på løsninger på nogle af de udfordringer, vi har. Og så vil jeg jo sige tak, altså af hjertet tak til alle vælgerne, der har stemt på mig. Hvad skal der ske nu? Nu skal vi jo lige have mødes senere her i den socialdemokratiske gruppe, og så så skal jeg sgu drikke noget champagne, for at være helt ærlig. Det skal fejres. Det er jo helt vildt. Altså, nej, jeg tror, vi tager den på et møde senere, så finder vi ud af det. Men små slag. Tillykke. Tak. Godt.